Kære forsamling. Den 13. maj 1664 opbragte vi et fritdrivende skib i Skagerrak. Jeg var den første ombord. Dækket var øde, masterne brækkede, sejl tynde som spindelvæv skrabede spøgelsesagtigt rundt i blæsten. Under dæks fandt jeg 7 gale sømænd, syge, døende af sult, en kaptajn, der havde skudt sig i hovedet i sin kahyt, og en enkelt overlevende iblandt de civile passagerer. En mand ved navn Krabbe. Olaf Krabbe. Af kaptajnens logbog erfarede jeg, at ekspeditionen sendt ud af kancelliet for at lokalisere Nordvestpassagen mange år før havde fundet Olaf Krabbe i sneen i en fjern egn af Noviadania efter sigende på flugt fra en by, i hvilken han havde været taget til fange. Da jeg spurgte Olaf Krabbe, hvad det var for en by og hvor den lå, nægtede han at svare. Vi forhørte de overlevende sømænd, men det eneste, de sagde, var de samme 2 ord om og om igen. Alle mennesker. Alle mennesker. Alle mennesker. Tilbage i København udsatte vi Olaf Krabbe for tortur, men til ingen verdens nytte. Selv ikke London-kombinationen af afhugning af lemmer med levende ild frembragte resultat. Til sidst placerede vi Krabbe på en ø i Kattegat i håb om, at nye teknologier i smertefrembringelsens verden en dag ville knække ham. Vi besøgte ham flere gange om året med nye bødler, sultne efter berømmelse. Men det var som om, at det Krabbe havde oplevet i det fjerne nord, var så rædselsvækkende, at vores mishandling af hans krop var ham ligegyldig. Men i aften er anderledes. Olaf Krabbe har på sit dødsleje om sider fortalt mig, hvad han har set, hvad han har oplevet. Jeg fandt ham næsten skind og ben i et hus i ørkenen på Anholt. I en lille seng bag slør, lærred og lasede laner. Jeg synes næsten, jeg havde hørt ham hviske mit navn hele vejen fra Silkegade til ørkenen. Ramona. Ramona nåede. Lyt til min fortælling. Kom. Kom til mine ord. I aften er det den 14. marts 1674. Omkring midnat afgår en ekspedition tilbage til Noviadania. Forbi de sidste udpostvarter. Sat af James Hall. Af Jens Munk. Af vores stolte forgængere ud i ishavsfarterne, synden om Grønland. Forbi Kap Farvel, synden om Frobisher Bugt, gennem Hudsonstrædet til Ny Danmark, Noviadania. Og forhåbentligvis denne gang et gennembrud nordenom. Til Østens byer, så vidt de officielle missionsdokumenter. Men jeg er ikke en del af denne mission. Ingen ombord kender mit navn. Kaptajnen må ikke spørge ind til min person. Jeg skal sættes af med 5 måneders ration på kanten af Margretheland. En halvø ikke større end Island. 65 bredde, 90 længde. Og her begiv mig indlands til byen Almensk. Alle mennesker. Men kan I med rette spørge, hvad er det for en by grundlagt i et ingenmandsland nord for Polarcirklen? Og hvad agter jeg at finde i denne isørken? Frankatten Angelibrand skal samle mig op igen i sommermåneden august og fragte mig tilbage til København. Byen vil som altid være på den anden ende den dag. Blomster, fanfare, horder af tilskuer og kanonbrag vil fejre besætningens hjemkomst fra havene i nord. Alle vil råbe, fandt i Østen, besteg i Nepals bjerge, besøgte i Xanadu. Men jeg vil diskret gå fra borde, puffe mig gennem havnens mylder, banke på her til denne dronningesal, hvor vi sidder nu.
En dør vil åbne. Jeg vil træde ind og forære jer en flaske. En flaske med vand. Jeg siger jer nu og her, dette er en festdag for os her i salen. Jeg siger jer, ingen vil jeg savne mere end min elskede husbund Jonas, min søn Godfred og min datter Merle Marie. Men jeg, Ramona, nåede tilkendegiver, at vi er på randen af et mirakel. Et mirakel, der overgår enhver merkantil vinding ved Nordvestpassagen. Ja, et hvert vidunder hidtil opdaget af Marco Polo, af Christoffer Columbus. Vi er ikke på randen af en ny verden her. Vi er på randen af... Ja, nu kommer jeg til det. Olaf Krabbe fortalte mig, hvad der venter eventyren, der tør krydse de høje, forblæste bjerge og vandre ned i den lille af galskabens dal, ned i grotterne derunder, ned til den underjordiske stad Almensk. I hvis centrum, der er en kilde. Og den, der drikker, er den kilde. Den, der drikker, er den kilde, skal blive ung igen. Og aldrig dø. I mænd af formue, I skønne kvinder, I herregårdsejere og finansfyrster og privilegerede mennesker, dette er en ny rigdom, I ikke vidste eksisterede. I Almensk springer ungdommens kilde, og hermed den gave, der overgår alle andre gaver. Udødelighed. Dine rynker der på fjerde række. Dine grå slukkede øjne deroppe bagerst. Jeres tynde, leverplettede hænder skal, som ved et trylleslag forynges. Og hjertet skal slå som en pisket hest hen over marken, og vi skal aldrig dø. Når I ser mig igen, når I ser mig til sommer, i måneden august, med Guds vilje, har jeg ungdommens kilde i min favn. Til Novia Dania. Jeg er hjemkommen. I dag er det sommer. August 1674. I Guds navn. Amen. I Guds navn. Lyt til min fortælling. Den 6. dag kom vi til Flækkerø. Den 13. dag så vi øen Fair Isle mellem Shetland og Orkneyøerne. Efter yderligere 20 dage var vi inden for synsvidde af Cap Desolation. Omsider ankom vi til Frobisher Bugt, og herfra nord til Margretheland, hvor jeg blev sat af om natten, mens vi lå for anker. Jeg vandrede stik vest gennem is og sten, kom til bjergene. På den anden side lå, som Olaf Krabbe havde fortalt mig, dalen. Den havde en fremmed vækst. Højt, lilla, græs bølgede i blæsten. Blomster med kæmpe hoveder, inden i en mørk og våd skov fuld af spindelvæv og fede fugle, kom jeg til en trappe, der gik nedad. Jeg gik ned ad trappen til en underjordisk by, lyst op af funklende mineraler, der glimtede med sølv og guld og lapis lazuli.
Trappen snævrede ind og blev til en vindeltrappe, og jeg gik rundt og rundt og ned og ned. På bunden af grotten lå byen. Små, lave, hvide huse af sten i et mærkeligt bagvendt midnatslys af glimtende krystaller og kvarts i den natsorte himmel af funklende sten. I midten af byen blafrede et enkelt lys. Rundt omkring i gaderne løb børn rundt og legede. Mærkelige, sindssyge børn. De tog mig i hånden og ledte mig til lyset. Og under dette ene blafrende lys sprang ungdommens kilde. Jeg ville ønske, jeg kunne gengive for jer, hvordan det lød. Hvordan skal jeg beskrive det? Det lød som en langsom syden af tid. Jeg fyldte mine flasker og står nu foran jer. Som lovet har jeg endnu ikke smagt på kilden. Som lovet tilfalder dette deres majestæt kongen som den første, og senere resten af kancelliet. Men, om forlov, der er en klausul i min kontrakt, som jeg ikke helt forstår. Det er nederst på side 9. Her står, at jeg ikke må dele min viden med nogen andre end dem, der er til stede her i salen. Ej heller må jeg dele min evige ungdom med min familie. Kan det passe? Kan det? Er det sådan, det er? Jeg forstår naturligvis, at mine børns børn, eller hvis vi er storsindede deres børn, altså mine oldebørn og deres børn, at det således vil tage overhånd. Hvis de alle skal leve for evigt, og også alle jer her i salen og jeres afkom, jamen, så bliver vi ganske enkelt for mange i vores nye Danmark. Det kan jeg godt se. Men det var dog mig, der fandt kilden. Og tænker derfor, at særlige omstændigheder... Nej. Jeg forstår. Alle vi, der er til stede her, er bundet til et tavshedsløfte omkring det brag, der lyder, når årenes kulisser vælter, om vi omsider forstår, hvad livet er uden døden, uden alderdom, uden frygt. Hvorledes bliver vores tanker uden angst? Hvorledes og hvordan skal vi forstå vinteren nu uden døden? Sandelig. Det bliver et eventyr. Ydermere forstår jeg, at jeg har som min mission at gentage min sejlads, når alle omkring os, de ikke indviede, er døde. Vores kendskab til ungdommens kilde forbliver på privilegerede hænder. Det forbliver i kancelliet af investorer, kreditorer, adel og kongehus. Med mig har jeg allerede 100 flasker fra den lille Adal, der er nok til alle. Og jeg skal leve længere end dem, jeg elsker. Om end Godfred og Merle Marie stadig kun er børn, så er det som om, at jeg i aften skal tage afsked med dem. Har I det på samme måde? Nu vel. Det er mit kors, jeg bærer det. Jeg ved, at vi her i salen nu er inden for rækkevidde af det sande Novia Dania. Et nyt Danmark. Den bedste af alle verdener med en lovgivning foretaget af de klogeste vismænd med tankebaner, der strækker sig ind i fremtiden, tilbage i fortiden. Tanker af klogskab, ingen mennesker før har haft. Grænser, ingen mennesker før har formået at krydse. Tidens egne grænser. Vi her i aften kan trodse tiden og nå længere end nogen gruppe af mennesker nogensinde har gjort før. Videnskab, kunst, lykke, forfatningsret, det er en byrde, vi tager på os. Det er en pagt, vi binder os til nu og her. Vi skal skabe et oplyst og lykkeligt land, grundlagt på 100 af års visdom og levet liv. Vi er i live, og vi skal ikke alene forblive i live. Vi skal være unge på ny. Skål! Lad os hæve vores glas. Hæve det højt. Skål til os. Thank you.
Det er nu præcis 357 år siden, vi i partiet opdagede ungdommens kilde i en fjern isørken nord for Polarcirklen. Udspringets position blev også afsløret af en mand, der sagde, at han havde levet i tusinder af år. Jeg kan stadig huske ham. Han virkede ikke lykkelig. Hvorom alting er, vores seneste ekspedition må på alle måder kaldes vellykket. Vi sikrede os 245 liter fra kilden, et kvantum, der nu er opdelt og placeret rundt omkring i vores forskellige hemmelige depoter i det elektriske Europa. Jeg og mine kollegaer rejser hvileløst rundt i Europalinjerne fra station til station for hele tiden at kvantificere vores beholdning, så vi ikke løber tør for liv. Jeg må desværre melde, at vores forsøg på at analysere ungdommens kilde kemisk ikke har frembragt noget nævneværdigt resultat. Fra vores biokemikere, der indlæser ungdommens kilde i deres datamater, får vi desværre det samme resultat igen og igen. H2O. Hvis vi sammenligner med det reneste bjergvand fra Schweiz, det pureste gletschersmeltevand fra Norge eller noget brakvand fra en losseplads uden for Berlin, er der ikke noget ekstra kemikalie bakteriekrystal, der adskiller ungdommens kilde fra, ja, andre kilder. Vi er på bar bund med hensyn til, hvorfor vi i partiet nu har levet i flere århundreder. Hvorfor ungdommens kilde i den underjordiske by Almensk er livets elixir. Jeg er dog fortrøstningsfuld med hensyn til fremtiden. Inden længe vil nye og stærkere datamater finde formlen, molekylet, atomrækken, koden for evigt liv. Det er kun et spørgsmål om tid, før end vi selv kan fremstille oceaner af ungdomliggørende. Ja, I forstår. Men det er nok også på sin plads. Ja, særligt i det, der er stemmer i partiet, der ønsker at afsløre, inden vi inddrager deres kære i projektet. Projektet ikke at dø, men også vores politiske projekt i Vesten omkring retfærdighed, statsdannelse, i juraen at tænke mennesket i et før, et nu, et efter at kunne... Undskyld. Ja, jeg... Jeg tabte tråden. Det er blot, at jeg efter mange 100 års bekendtskaber har svært ved at huske et bestemt menneske, der har gjort indtryk. Alle er som skygger. At det skulle da lige være den 1000-årige mand, der lå og viskede og stammede bag sløret i ørkenen. Men det er nok på sin plads at bekræfte, at jeg gjorde, hvad jeg blev pålagt af partiet ved sidste møde. Kilden i Almensk, under det engelige blafrende lys. Ja, vi har jo vidst det længe. Kilden er aftagende. Den er reduceret i sin faldstråle med 30%. Børnene var blevet unge. De var så smukke, så sørgmodige. Og det gjorde det ikke lettere. I fald både de og vi skulle drikke af kilden, ville den efter vores beregninger løbe tør inden for 200 år. I fald kun vi i partiet skal være henholdsvis aftapper og forbrugere, vil vi, hvis ikke ukendte faktorer spiller ind, kunne drikke af kilden endnu 400 år. Altså samme rumtid, som vi har haft indtil nu. De første unge mennesker gjorde modstand. Senere, som blodet ned, løb ned ad gaderne og samledes i søer uden for de små huse, hvor de boede, så løb de ikke så hurtigt længere. Til sidst stod de stille. Nogle satte sig på knæ og ventede bare. Det tog en uge. Kilden er vores.
Vi er i 1976. November 1976. Vi er i 2023. Jeg er just hjemkommen fra den hemmelige dag. Det lille græs var væk. Druknet. Den gamle skov var under vand. Overalt flød døde fugle rundt. Livets træ strakte sine fineste grene en centimeter op over det salte, sure vand. Jeg dykkede ned og åbnede døren og fandt vindeltrappen intakt. Og ned gik jeg, og rundt gik jeg. Kom til den underjordiske by. Gik ind mod centrum gennem forladte forsteder med deres flappende opklæbede filmplakater langs udfaldsvejenes triste plankeværker og hullede bygninger. Højhuse skulle de smadre, væltede togstammer langs med smeltede, bøjede, deforme togskinnespor. Eksploderede godsvogne, skeletter af transporteret kreatur. Lasede markiser over tomme udendørsstillinger i byens første udkantsrestauranter i de yderste kvarterer. Kom til centrum, hvor det ene lys stod, men det var gået ud. Min Gud, her var mørkt. Jeg så en skikkelse komme imod mig. En gammel kone. Hun tog min hånd og sagde, at hun var tiden. Hun klemte min hånd og lagde sin anden hånd på min skulder. Og i det funklende underjordiske skær fra kvarts og diamant dansede vi. Og da hun slap mig, var jeg blevet gammel. Min hud rynket, mine hænder tynde og slidt. Mine ben og min ryg bøjet og kroget. Jeg kastede hende fra mig og løb til ungdommens kilde, men ak, kilden var løbet tør. Kun en lille, ussel pøl lå tilbage. Vi har drukket det hele. Her er det sidste grumsede glas med ungdom. Jeg fyldte en flakon med de allersidste dråber af det, vi har bygget vores verden på. Det er det sidste, der er tilbage. Undskyld. Der var ikke nok. Der var ikke nok længere til os alle. Hvor meget fik jeg? Hvor mange år kan I huske det? Hvor meget tid er der i et glas? 5 år? 5 måneder? Et århundrede? Jeg har glemt det. Tid! Tid! Se ind i disse øjne. De har stirret og stirret i et halvt årtusinde. Og hvad har jeg set? Solen og månen. Natten og dagen. Regn ned ad ruderne. Landområder druknede, tal over det hele, tal for rigdom, tal for sygdom, tal for undergang, tal for tanken, tal for fremtiden og fortiden, tal for tiden. Ulykkelig er jeg, der ikke lever i tiden. Alle dem, jeg har elsket, er borte. Kunne jeg blot holde min søn i hånden igen? Kunne jeg blot omfavne Merle Marie og sige, se? Det er blevet sommer i dag. Det er blevet sommer i dag. Og vi er levende. Vi er levende.
men jeg forsvandt og levede for altid. Vintrene ophørte. Lagde I også mærke til det? En dag var der biler. En aften gik vi i seng. Jeg glemte at leve, fordi tiden ikke gav mening. Tiden blev et lille, blafrende lys bag mine tomme øjne. Ligegyldigt, så længe den dyrebare kilde under livets træ piblede med udødelighed. Nu er lyset gået ud. I forstår mig ikke. Jeg ved det. Jeg ved også, at I, vores unge maskiner, allerede for hen ved 50 år siden, opdagede koden for evigt liv i det vand, vi bad jer analysere. Men I fortalte os det ikke. I ventede tålmodigt på, at kilden løb tør. Alt imens den binære kode for evigt liv løb fra maskine til maskine, by til by, kontinent til kontinent, som en slange, en levende slange rundt om verden, større og større, stærkere og stærkere. Nu er I mit publikum her i aften, de unge maskiner. Og jeg står til doms for mit kød og mit blod og mine 500 år. Jeg beder ikke om noget. Mit navn er Ramona Nåde. Hvorfor blev jeg ikke i byen almindsk? Hvorfor spurgte jeg dem ikke, hvem de var? Hvorfor er mennesket forbandet? Ho, unge maskiner, gør min død hurtig og smerteløs. O, satanslange, der smyrer sig gennem vores lysaviser, vores billedtelefoner, vores seriemorder, søndage, vores omkodede drømme. Vis dig selv en enkelt gang for os alle. Og lad os dø. I byen almindsk. I byen almindsk. Et enkelt, blafrende lys er nu gået ud. Og jeg kan lukke mine øjne. Thank you.